Hej. Og nu vil jeg gerne vise, at man laver en knold med en valg. Sådan hedder, ikke? Så starter med at lave en hestehale. En almindelig hestehale. Det har vi vel alle sammen prøvet at lave. Den her vand, det kan man købe i glitter eller mase, så er det der, hvor jeg ved, man kan købe den. Men så tager man den rundt om hestehalen. Den er valgt. Og så går man hovedet fremover. Og så tager man håret rundt omkring valgene. Og tager en nylestik. Og så man stiller lidt håret. Så tager man en nylestik. Det hår, der stikker ud her, man ikke får med i omkring, det man lavede den. Så tager man så en hårnål og drejer det forsigtigt sådan rundt omkring, så dækker man også elastikken. Right? Ja. Og så kan man godt lige gøre sådan lidt, sådan det lidt større. Det er resultatet med en knold med en valg, som man også kalder prinsesseknold.